Alle sammen, velkommen tilbage til Farming Simulator 22. I dag skal vi have lavet en del på vores græsmark dernede, fordi vi skal have mulighed for at gøde den. Og en anden plan, som jeg er kommet i tanke om, det er, at vi skal måske bruge noget af vores græsmark til at sætte en ny bygning op på. Og så går der selvfølgelig lidt mere af marken dernede fra. Men det er der ikke så meget at gøre ved, fordi vi skal se, om vi ikke lige kan tilføje noget, ikke noget nyt, men noget tilsvarende, som vi har haft på et tidspunkt senere i den her episode. Det håber jeg kan nå. Nu tager jeg lige vores bergsen og kører herop på den mark her, fordi den skal vi nemlig have harvet, og det er måske en god idé lige at køre ned og tage noget forager hernede, sådan at workeren ikke kommer helt ud på vejen og spærrer for alle bilerne, fordi vi sætter nemlig en worker til at køre, ligesom vi gjorde på den sidste mark. Vi kan lige så godt begynde at bruge nogle worker, ikke fordi så mange penge har vi faktisk slet ikke rundt med. Men det er bare rart, at jeg kan lave noget andet, imens alt det her det bliver gjort. Og så kommer alle de her sten her jo også frem, så vi skal på et tidspunkt se, om vi ikke kan få sparet sammen til en stensamler. Det er ikke sikkert, at det bliver i den her episode. Men vi kunne prøve at se, hvor mange penge vi kan få skrabt sammen, fordi vi skal op og have solgt nogle æg. Der er næsten ikke plads til flere æg derhenne ved hønsene. Så der er vel omkring 8 paller i alt, vil jeg skyde på, vi kan køre op og sælge. Og vi kan få en rimelig god pris for den. Så det skulle gerne i hvert fald kunne give til en stensamler på et tidspunkt. Og så har jeg også fået fortalt, hvor der ligger en collectible mere, hvis vi lige kommer til at mangle omkring 50.000. Og det gør vi jo som regel. Men i hvert fald marken derovre med hø på, den skal vi have revn. Og så skal vi have den presset, og så må jeg lige se, hvad grostadiet den er i den her episode, fordi vi skal helst gerne have den gødet, inden den er helt færdig. Jeg ved godt, jeg kan trumle den og gøre det lidt billigere, hvis vi gør det her i første grostadie, men det tror jeg ikke, vi kan nå. Jeg tror egentlig bare, at jeg bruger kunstgødning til det. Det har vi jo stående. Hvis vi lige sætter den ned og kører sådan nogenlunde herud, hvor vi er sikre på, at workeren kan klare jobbet. Sådan der. Så bliver han lige blokeret. Det er lige mig. Han er i gang igen. Eller hun er i gang igen. Det ved jeg faktisk ikke. Eller holder den stille? Ah, nej, den kører fint der. Og så trækker den jo nok lige lidt over 1000 øje på det lille job. Det lever vi med. Nu skal vi have fat i vores lille traktor her. Jeg kunne godt tænke mig, at den kunne trække den vogn her med æg. Men det er jeg overhovedet ikke sikker på, at den kan. Så det kan godt være, at det ikke lige er den, vi skal bruge til at køre op med æg med. Vi skal også lige have vores frontlæsser sat af. Det gør vi lige herovre. Den skal vi ikke ligge og køre rundt med, når vi ikke skal bruge den. Den sætter vi der. Og så vælger vi lige frontlæsseren deroppe. Og den koblet af. Og så bakker vi lige lidt rundt og kører over og starter herovre. Den side her. Vi har fået vores flotte hegn sat op hernede. Det er jeg faktisk rigtig glad for. Og ved forne kom der også hegn op sidste gang. Det gør bare det hele meget pænere at se på. Og selvom det kostede lidt penge, det er jo faktisk egentlig ikke så galt, det kostede. Vi skal lige have den her foldet ud. Og have fundet et godt sted at starte. Ja, vi kan jo egentlig lige så godt bare starte lidt herude. Ja, det kommer godt nok til at lægge lidt ud på vejen. Ja, men det tror jeg egentlig bare lige, vi tager med presseren. Og ned med den. Der er jo ikke noget GPS på den her, så jeg kommer nok ikke til at køre så frygtelig lige. Men det der, så er det mig selv, der skal presse det, så det gør jeg egentlig ikke så frygteligt meget. Nej, det jeg har tænkt mig, jeg har været inde og finde et drivhus. Jeg har godt tænkt mig at få et drivhus igen. Jeg vil inde og finde et drivhus, som ikke bare skal have vand. Jeg har fundet et drivhus, som skal have alt muligt. Den skal have såsæd, og den skal have gødning, og den skal have wood chips, og jamen, der er mange forskellige ting. Så det bliver lidt spændende lige at få et drivhus, der egentlig skal behandles som et drivhus, og ikke bare have noget vand og så håbe på, at det er godt. Den skal have noget møg faktisk også, og den skal have noget kalk. Det bliver lidt spændende, men det bliver ikke før vi lige har kørt lidt på den mark her, og fået den revet sammen. Og så tror jeg altså også, at vi presser den. Vi er i første grostadie nu, og medmindre vi kommer i anden grostadie, det hvis vi ikke gør det, så kan vi faktisk godt nå at få den gødet næste gang. Så kan vi samle ballerne næste gang og gøde, så vi ikke lige får kun arbejdet på den mark her. Så vi også får lavet en lille smule anden. Vi skal i hvert fald have læsset æggene og have dem solgt, og så må vi se, om vi skal have
fået en collectible, eller hvad vi lige gør. Det ser faktisk ud, som om det kommer til at give rimelig meget hø. Og jeg har været ved at regne en lille smule på, hvor meget hø vi skal bruge, og det er egentlig ikke så frygtelig meget. Fordi en balle kan bruges til to blandinger powerful. Og hvis en blanding holder i et par måneder, så må man gerne have. Tak. Hvis en blanding holder i et par måneder, så er der jo til 4 måneder bare i en balle, hvis jeg ikke har regnet helt vildt meget forkert. Det kan jo sagtens ske, at jeg har det. Men så må vi jo bare lige ændre det på et tidspunkt, ellers så må jeg jo købe. Og så skal vi have en balle til forne. Der er en balle også længe nok. De spiser ikke ret meget, de får derop. Jeg har ikke engang brugt 16 små baller til dem i al den tid, jeg har haft dem. Så det går vældig godt. Men nu tager jeg og river den mark her, og så presser jeg dem. Og så lader jeg lige ballerne ligge. Indtil i hvert fald har fået læsset æggene. Og så må vi prøve at se, om vi skal have en gødet i dag. Eller om vi venter med det til næste gang. Jeg vil helst ikke arbejde så frygtelig meget på samme mark. Men jeg kan ikke gøre så meget ved, at farming vælger, at græsset kun har 3 grostadier. Og at det normalvis går rigtig, rigtig hurtigt. Så er vi nødt til at få det gjort, hvis vi skal have noget ordentligt ud af den, og vi skal have en masse ensilageballe, som vi kan få solgt. Vi skulle gerne have den op på omkring 100%. Det kommer nok kun op på 98, men vi skulle gerne have den så højt op som overhovedet muligt. Og han får havet noget i en fart der, og han er snart færdig, kan jeg se. Så kunne det være, at vi skulle have købt en stensamler, og have en worker sat i gang med at samle sten op. Det kunne egentlig godt være, at vi måske skulle finde en collectible der alligevel. Det var altså ikke lige min plan at gøre det. Men det kunne godt blive enden af det. Så køber vi en stensamler, og så kan vi få dem samlet, og så må vi prøve at se, om vi selv skal prøve at lave noget kalk på et tidspunkt, eller om vi bare skal blive ved med at købe det, som vi har gjort indtil nu. Vi har faktisk en masse kalk stående i sprederen dernede. Og sprederen, den her er jo bare lejt, så den står egentlig bare og trækker penge, selvom vi ikke bruger den så frygteligt tit, men der skal ikke kalkes så meget. Det kan jeg ikke forstå. Det er nok kun hver tredje gang, der skal kalkes. Hver tredje sæson. Men det må lige se, nu vi er i hvert fald snart færdige med at rive det her sammen, så jeg kører lige frem og tilbage et par gange mere, og så tager jeg 2 omgange til sidst rundt om marken for lige at få det sidste med. Så drøner jeg hjem og henter en traktor og en presser, og så skal vi jo selvfølgelig lige have lavet nogle dejlige rundballer ud af alt det her hø, som ligger på den mark her. Så er vi snart færdige med at lave nogle høballer. Hvad ligger der? 3, 5, 7, 8 ligger der. Vi får lige en 9. med her. Det håber jeg i hvert fald, vi gør. Det gør vi også. Og der skulle gerne ligge 9. Og vi skal bruge 6 af dem. Vi skal lige have fundet ud af, om vi skal sælge de sidste, eller om vi egentlig bare skal gemme dem alle, så vi
er sikker på at have nok. Så er det egentlig kun en silageballer, vi skal bruge. Nå, så kunne vi lige tage det der også. Få den slukket. Få presseren hisset lidt op. Jeg kunne så se, der er... Oh, der ligger faktisk godt lidt her. Vi vil også lige have med. Lige den balle, der er flyttet lidt. Sådan, jeg kunne faktisk se, da jeg startede herovre, at den balle, der lå i presseren, den blev til hø med det samme. Og det kunne jeg ikke lige helt forstå, fordi jeg har jo egentlig lidt prøvet at se, at det er egentlig ved 50% det skiller. Og jeg prøvede det på den græsmark der, og så den der på et tidspunkt, hvor jeg ikke lige var inde og optage. Og der delte den altså på 50%, men nu blev det hele til hø. Og det er jo egentlig fint nok ved spillet at vurdere, at vi skal have den balle ud af det, der giver mest, hvis du presser to forskellige ting ind i den samme presser. Så vi fik en høballe i stedet for en halvballe. Det var ikke lige helt det, der var planen, men det var det, der blev. Og nu fik jeg også lige vendt ploven rigtigt. Sådan der. Så tror jeg, at vi lige lader den traktor stå her. Lukker den, og så skal vi ned i vores Ferguson, som er færdig med arbejdet. Og det kostede faktisk ikke så meget, som jeg havde frygtet. Det var mega godt. Vi kører lige op i den anden ende og ser, om han nu også er blevet helt færdig heroppe. Men det tror jeg, han er, fordi så har vi en opgave med at få samlet sten. Det kan vi måske også godt sætte en worker til i den traktor her. Vi behøver ikke nødvendigvis at fjerne de baller, der er i dag, kan jeg se. Ja, græs er ikke groet ret meget. Den græsmark, der ligger her, den venter vi lige på. Den gror en lille bitte smule mere for at se, om det kunne give lidt ekstra udbytte. Så nu har jeg jo sådan set sat noget der, hvor den her den normalvis står. Og vi kan sætte den... Hvor kan vi sætte den her? Jeg ved ikke, den der trummel, vi har derinde, den kan jeg vist ikke bruge til... Kan jeg bruge den til græs? Det kan egentlig godt være, at jeg kan det. Og vi sætter havn her lige cirka under halvtaget. Kommer den ikke sådan nogenlunde ind under der, det gjorde den. Så kan jeg jo egentlig bare lige trumle den i stedet for at gøde den. Vi har godt nok gødning i sprederen. Det vil være meget hurtigere at gøde den i stedet for at trumle den. Men vi skal have fat i en stensamler. Det har vi ikke penge til nu. Men vi skal have ham her, der har kørt den traktor her det halve dagen. Ham skal vi have sat i gang. Og det gør vi ved at køre op. Jeg har fået at vide, at lige op bagved forhandler. Så det er ikke noget, der tager frygtelig lang tid. Der skulle der gerne ligge en collectible. Den drøn er lige op og henter. Skal vi ind her? Jeg kørte lige op ved siden af forhandleren på grusvejen, hvis der er nogen, der er i tvivl om, hvor jeg kørte hen. Forhandleren ligger lige dernede. Så her ind igen. Åh, det var lidt på, at vi ikke kunne komme det. Vi skulle måske nok have sat traktoren et eller andet bedre sted. Vi sætter den lige der. Så skal vi kigge på højre hånd. Der er det første rigtige træ efter den første. Prøver vi lige at se, om der er forskel på dem. Det er der står et rigtigt træ. Der skulle den faktisk ligge lige for foden. Det gør den også. Den er der. Agri Pinball DX. Øjt. Så fik vi penge i kassen. Og det kan vi godt lide. Sådan, nu drøner vi ned til forhandleren. Køber en stensamler. Så skal vi hjem og have en worker sat i gang med at samle sten på alle tre marker, så vi kan gå i gang med at så. Mens vi laver noget andet. Vi skal selvfølgelig have læsset æg. Dem skal vi også op og have solgt, fordi vi skal have nogle penge i kassen igen. Vi kan kun leve af at samle collectibles. Selvom det er jo en stor del af vores indtægt, det er de der collectibles. Så det er egentlig super godt, så vi... Fordi ellers så ville det jo tage mega lang tid at udvide gården, hvis vi selv skulle tjene til det hele. Men nu håber jeg lidt, at når jeg køber... Jeg køber det her drivhus, som skal have alle mulige mærkelige remedier. Og jeg håber på, at det kan give en hel masse dejlige jordbær, eller kål, eller tomater, eller hvad det er, vi kan plante derinde. At vi rent faktisk kan komme til at tjene en frygtelig masse penge på det. Hvis vi holder cirka der, og går ind til... Vi har ikke engang set, hvad han har på tilbud. Der er ikke rigtig noget her. Hvad har han her? Ja, der er jo godt nok nogle trumler. Den der, det er en mulcher. Han har faktisk den traktor en mere på tilbud. Vi skal ikke have flere af den. Vi har nok i den, vi har. Og så har han en der. Den der, jamen det er en mulcher can be used. Disc harrows, og det er en tallerkenhav. Men 390 hester, det er heller ikke lige inden for
det område, vi skal arbejde. Vi har 52.000, vi har 77. Vi har købt den 72. Jeg har prøvet at køre med de andre. Det er ikke så godt. Vi er nu på den der, hvad kan vi lave om? Vi kan egentlig ikke lave helt vildt meget om. Det er ganske gratis, og vi tager bare Trelleborg. Det var det, den stod med, da vi var inde og kigge. Så er det selvfølgelig også det, vi lader sidde på. Der var ikke nogen, jeg synes, der var pænere, faktisk. Sådan. Man kan være 2.000 liter. Jeg har ingen idé om, hvor meget vi kommer til at få fyldt i. Men dem skal vi selvfølgelig have fyldt i vores vogn. Så skal vi have fundet ud af, når vi kommer så langt med det drivhus, om vi skal have givet dem noget knust sten eller et eller andet. Fordi så skal vi jo nok have fat i et eller andet, der kan gøre det. Jeg ved, at man kan få. Man kan få sådan en til at lave kalk med. Den har jeg aldrig rigtig brugt, for jeg synes, med så lidt kalk, som man egentlig bruger, så er det måske lidt spild. Det vil aldrig være spild at lave noget selv, men så det kan godt være, at vi går i gang med det alligevel. Der er mange, der har skrevet det til mig. Jeg synes, at jeg ikke kører den her vej ind. Ja, der er faktisk græs der, der er meget højere end det andet. Jeg håber, det giver en hel del mere. Så har vi en lige herfra, ser det ikke ud, som om der ligger så frygteligt mange sten. Hvorfor pakker den ikke ud? Det gør den, når der og sænker. Jeg vil lige have den startet. Og ned med den. Jeg tager lige en gang over her og en gang tilbage. Så workeren har en rigtig god idé om, hvor jeg gerne vil have ham til at køre hen hernede i den herinde. Ellers så kan det godt være, at han havner ude i et træ eller ude på gaden eller et eller andet eller ude på vejen. Det er bare en gade, når det er inde i byen, kunne jeg forestille mig. 11 liter har vi fået. Det er ikke fordi, der ligger så frygtelig mange sten hernede. Og jo færre der ligger, jo bedre er det, fordi så skal vi ikke op og tømme så tit. Vi skal nok have den tømt på et tidspunkt. Få den lige hævet og vendt om. Og få den sat ned igen. Og så er det bare derovre. Jeg ved ikke, om man skal køre helt ud til det andet, eller om man rent faktisk kan køre rundt og så samle de klumper op, der ligger. Eller om der er nogle sten, man ikke kan se, som den egentlig vælger at mene skulle være der. Jeg har også lavet helligdag på vej herover igen. Det gør ikke så meget, når marken den er herovre. Det kan vores såmaskine sagtens klare. Så får vi lige hævet endnu en gang. Og bakke ned i det hjørne der. Og ned med den. Og så kører vi lige op, fordi vi skal alligevel af herovre. Eller jo, vi skal. Jeg tror, vi tager vores store traktor til at køre over og hente den 4-hjul vogn med. Lige ellers så kommer det til at tage, gå ved, hvor længe at køre op og få solgt de æg. Hvis vi skal sælge dem nu, hvis vi ikke skal vente, til vi har et helt læs. Det kunne egentlig godt være, at det måske var en god idé. Det prøver jeg lige at kigge på, når vi får den læsset på, for det kan godt være, at jeg får den læsset så dårligt, at det rent faktisk ikke er så nemt. Nu prøver vi lige at lade en worker og køre herop for enden og se, om han kan finde ud af det. Få vendt rundt, og nu står et hønsegård der. Jeg tror altså godt, han kan. Ja, vi har faktisk allerede 11% i, så den skal nok tømmes nogle gange. Der er 2.000 liter i den, så vores røde vogn skulle være rigelig stor nok til at få fyldt stort set alt det, vi skal bruge. Så kører han lige lidt frem, vender om igen. Og så er det bare derned af. Og over i Købing og få den startet op, og så skal vi lige ned og hente vognen og teleskoplæseren hernede. Har det kørt herop? Og den vandvogn der, den skal jeg lige have flyttet, for den stod lidt dumt sidste gang, så den står nok lige så dumt den her gang. Jeg kan ikke bare lige bakke den lidt herover af, måske på græsset herover, men og måske slet ikke lige foran den rundvalg der, så kan vi jo nærmest ikke komme til igen. Så er den jo lige så dumt, så må jeg lige skal lade den stå. Sådan vi så tit skal have fat i de baller herovre, så den kan stå lige nøjagtigt der. Sådan der. Så drøner jeg ned og henter vognen og kører den herop, og så henter jeg selvfølgelig også lige teleskoplæseren og får sat et ballespyd. Ej, der sidder en pallegaffel, der sidder et ballespyd på den nu. Vi skal egentlig bare lige have pallegaffelen med. 3, 6, ja der ligger 8 baller, gør der ikke det? 9 måske. Og det er lidt svært, når jeg lige drejer rundt med musen og ser, hvor meget der egentlig ligger. Det finder vi ud af, når vi får dem samlet.
Så hen til vognen. Og få den koblet på. Og så er det hjemme på gården igen, og så skal jeg bare ned og have hentet den teleskoplæser. Og af med ballespyd og alle gaffen, den står lige her. Ganske enkelt. Jeg ved ikke lige, jeg burde egentlig have to sæt af hver, men det er måske også meget. Fordi heroppe, det er heroppe lige nu, i hvert fald, vi har noget med paller at gøre. Både for, og så ved jeg ikke med drivhuset, hvor jeg skal sætte det henne, fordi det er jo også noget med nogle paller. Her står, der står 6 æg her. Den vi kan tage 2 af gangen. Så det går en lille smule hurtigere for læsset. Faktisk dobbelt så hurtigt, hvis det lige kunne gå. Det burde der jo kunne stå 3 ved siden af hinanden heroppe. Hvordan får vi lige sat dem bedst? Kan der stå? Der burde kunne stå 3, hvis det er. Hvis den har den rigtige bredde, og pallerne de så nogenlunde også passer i bredden til, hvad de rent faktisk skal, så kan der stå rigtig mange æg der. To mere. Sådan. Vores worker med stensamler, han er bare i fuld gang. Det er altså dejligt, at han kan hælde ud af det. Ja, de bliver ikke sat frygteligt lige. Det gør de altså ikke. Men jeg tror, det går. Hans, nu skal jeg lige rykkes lidt tilbage igen. Det kan der, så kan jeg måske bare lige skubbe med den sidste. Den, der står der, den smider vi egentlig op bare på. Eller skal jeg sætte den hen? Jeg ved ikke om, hvis jeg sætter den forkert, så kan der måske spawne en palle mindre end normalt. Men så prøver jeg at sætte den helt ned i det hjørne her. Der. Så prøver vi at kigge, om de andre de kommer alligevel. Der er jo selvfølgelig noget plads imellem dem. Det kunne jo være helt perfekt, hvis den kunne finde ud af det. Og den her, den skal vi have sat i rækken forrest. For at få 3 til at stå her. Den stikker lidt ud. Lige meget. Det lyder ikke så frygtelig meget. Vi har nogle flere læsset. Her er cirka lige mange. Ah, det var der så ikke helt. Men der er der nogen. Nu ved jeg ikke lige, hvad æg de normalt lige står til i pris. Det kommer lidt an på, hvordan man kører økonomi, om man kører easy, medie, eller easy, normal eller hard, tror jeg, den står på. Eller man kan stille den på. Så den lader vi lige stå der. Nupper vi lige den her. Vi kan lige sætte en enkelt strop på der, tror jeg. Sådan set egentlig også lige sætte en strop på der, tror jeg. Ah, den, ja, det gør vi. Så det er bare ganske smart. Stropper på æggene. Så er de nærmest knust. Og hold. Luk. Ud igen, og så ind i den dejlige lille teleskoplæser. Den er altså noget bedre end den på el. Det kan jeg lige så godt sige. Sætter vi der. Ja, den var ikke så vild med at sætte den ned faktisk, fordi det var en strop. Vi flytter den her. Over i den ene side. Så kan vi lige fylde den først. Håber jeg. Så var det jo ikke i 19'eren. Men jeg ved, at den kan fylde de paller der, som ikke er helt fulde. Det kræver nok, at de står rigtigt. Så en mere, og hønster, de har jo rigeligt med foder, fordi vi gav dem jo 8.000 liter sidste gang. Så de er overhovedet ikke kommet igennem endnu. Jeg tror, de har 7.000 og et eller andet tilbage. Dem skal vi ikke spekulere på lige foreløbig. Vi prøver at se, hvad vi kan få for de her æg her. Det er svært at få dem til at stå
rimelig lige når jeg kører skæv for. Så er det læsset. Jeg vil lige slukke den der, så kan vi prøve at gå ind og kigge hvad æggene lige er værd. Gør vi der. Æg. 2.000 kan vi faktisk få. Og prisen den er på vej opad, så det kan godt være at vi snart per 1.000 liter. Og hvad har vi på? 7.000, der er for 14.000 her lige nu. Den lader vi lige stå lidt. Så kan det jo være, at vi kan vente en dag. Ej, det kan være, at prisen stiger jo selvfølgelig igen, og vi står ikke lige og mangler penge. Nå, det vi skal, det er, at vi skal have sat et drivhus, og hvor skæv er marken nede ved dernede. Den er vesterrig. Ej, den er måske egentlig rimelig lige. I at have det heroppe, det ved jeg heller ikke lige, hvor god en idé det er. Jeg drøner jo meget rundt heroppe ved hønsen. Jeg ved faktisk heller ikke lige, hvor meget den fylder. Men det kan vi selvfølgelig lige gå ind og kigge. Vi skal lige ned i construction, og så skal vi ind i produktion, og så skal vi ind i greenhouses. Der er jo mange forskellige modeller her. Jeg ved ikke lige, hvad forskellen er. Right-sided og left-sided. Derfor der er to af hver. Jeg synes bare, vi skal tage dem til 12.000. Men hvad de lige mener med højre og venstre, det ved jeg faktisk. Åh, det kommer lidt an på, hvor det er henne i forhold til... det her, det kunne måske egentlig være et godt sted at sætte dem. Et eller andet sted heroppe, fordi det her græs her, det bruger vi jo rent faktisk ikke til alverden. Ej, den kan ikke helt stå der. Bare stå her. Så kommer det godt nok til at stikke en lille smule ud, og det er jo lige ud for drivhus, eller ud for hønsehuset. Det er måske så upraktisk. Så skal den stå lige der, faktisk. Så kommer pallene til at spåne ud på vejen. Ja, det må vi lige... Jeg vil helst heller ikke gerne ned og ødelægge alt for meget af min græsmark. Hvad hvis vi sætter den her om bagved? Så kan vi egentlig vælge en left side, og så sætte den her om opad. Det kunne vi jo sådan set egentlig godt gøre. Vi bare lige at vælge en anden. Den der for eksempel, så står den egentlig rigtigt. Så skal vi have den sat rimeligvis ud til kanten her. Og... Hvor det bliver der. Så håber jeg ikke, den har lavet alt for meget terrænændring i det. Jeg faktisk huske at save inden, eller det ville være en god idé. Ej, det er ikke ret meget. Så skal vi have lagt noget beton rundt om. Der er så jord rundt om nu, men det synes jeg ikke lige, vi skal have. Heromme kan vi prøve at plante noget græs af en eller anden art. Men ellers så, og her ud til. Ej, der kan vi egentlig også lægge beton. Måske sætte noget hegn op. Det kan vi lige gøre med det samme. Det gør vi ved at gå herind. Og landscaping. Painting. Det er ikke den der, vi plejer at bruge, det tror jeg, det er. Lige han gjort en lille smule større. Du starter her. Og det bliver bare sådan klat. Det bliver egentlig ikke så godt. Men det er egentlig lidt lige mig, at vi skal herud, så vi også har noget herude og... Og pallerne spawner. Så håber jeg... Nej, vi skal... Hov. Hvordan kommer jeg nu derop? Nå? Det sætter ikke, så zoomer man simpelthen ud og ind. Det var smart. Det vidste jeg faktisk ikke engang. Vi skal have, så vi kan være om på den her side. Så vi skal nok helt herud. Vil jeg gætte på. Jeg kan jo køre og læse med teleskoplæseren. Og jeg skulle lige sige, hvis stenene de ikke forsvinder, så er det endnu mere upraktisk. Gør de. Prøv lige at male det her til, og så må det lige koste nogle penge. Og skal vi ikke bare lige tage af hen foran os? Det tror jeg, vi gør. Lidt herud. Nu må vi jo tage, at skal køre en lille smule. Skal vi se, om vi kan gå ud til kanten af grusvejen der. Det kunne faktisk godt. Det kræver lige, at man lige holder den lidt på afstand. Man ikke laver... Lige pludselig så er der et hak ud på grus. Det kan godt være, at jeg kommer til at lave det.
Er der et hak der nu? Det er der. Jeg lige har ordnet. Sådan der. Det var... Det heromme passer den ikke helt, kan jeg se. Skal den. Sådan der. Så kan vi tage heromme bagved. Vi lige vælger noget græs. Vælger bare her. Nå, den kan ikke male cement over, kan jeg se. Og det kunne den så godt alligevel. Sådan der. Der var jo ikke malet cement herom. Det kan jo være lige meget. Det er jo også lige græs. Herud. Vi kommer nok til at køre en lille smule ud over med... mig i taskeren. Sådan, det må egentlig gerne gro, det der. Græs. Så har vi... Kan vi komme til her med teleskoplæsseren? Det kan vi jo lige prøve af, den holder lige herhenne. Så laver vi bare lige lidt større. Vi tækker med det samme. Nå ja, vi kan også bare starte med at bakke. Sådan set lige meget. Jeg har lavet et hul her, fordi så kan vi da komme igennem med mig i taskeren, hvis det bliver nødvendigt. Vi kan bare holde ud på vejen herinde, når vi skal have læsset. Så vi simpelthen lige har det tjekket. Det er meget den fuld, den der vogn der. Det tror jeg måske, den er. Så hvis vi kører ind her, og så lige får drejet. Ja, så meget plads er der ikke at komme rundt på. Vi skal have lavet noget mere plads. Der er jo den lige en lille smule bredere. Konstruktion, landscaping, painting og den der. Fordi han går lidt større. Egentlig bare lige tage herud til, tror jeg. Så må det i hvert fald være nok. Så. Jeg har lige lavet en kant her. Skal vi lige have rettet op. Der, og så har vi lige lidt der. Sådan der. Så ved jeg ikke, om vi skal have lavet græs herude. Nej, det er sådan set en lidt lige meget, tror jeg. Dekoration. Se om vi kan finde noget flot dekoration. Der var noget flot noget der. Kan vi sætte en pen herinde? Sæt den helt inde i den anden der. Der forsvinder den bare. Sætter den... Der. Vi prøver at sætte den der. Træk den herud. Collides with another item. Flot. Det var min mand, han også lige skal flyttes. Det er jo typisk. Nå, det kan vi lige lave om et øjeblik. Jeg tror, den her den er fuld. Vi lige får tømt. Det er den. Prøver lige at hente en traktor og en vogn. Af med den. Og så vores lille røde tipvogn. Jeg ved ikke, om han selv lader sig af, når jeg bare kører hen bagved. Men ellers må vi lige nå have sat den i gang med det. Så må jeg så håbe, at workeren kan finde ud af at fortsætte. Derfra, hvor han er kommet til. Så prøver vi at køre om. Det kunne faktisk være rigtig rar, hvis den selv lige kunne lade sig af. Det kan den. Genial. Jeg blev mega overrasket. Det der er super godt. Sådan. Og han er den, der har kørt igen, uden jeg behøver at hoppe op i, eller... Ja, det er bare så godt, det der. Og den her, den kører vi lige her, han der står på grusvejen. Og han kommer nok med et læs mere på et tidspunkt, eller i hvert fald, når vi skal i gang med en ny mark. Og vi render lige helt herud og står, og så kan vi jo lige prøve igen at hoppe herind. Sat noget dekorationstegn op. Der er rødt. Det kunne selvfølgelig godt være, at det var fordi, den gik imod et andet hegn herovre. Ah, det kan være, hvis jeg sætter den ind til den der. Så kunne den jo rent faktisk. Er det plads nok at komme rundt på? Ja, det er det.
prøver at se, om vi kan få det sådan nogenlunde sat lige i forhold til det, vi har lavet her. Hvor det er der omkring. Vi prøver der. Så kan vi jo sådan set egentlig køre det videre herud. Det der er så genialt i 22'erne, at man kan fortsætte med det, man er i gang med. Så sætter vi ud til kanten af marken der. Sådan! Så har vi sat afmærkning rundt om drivhuset, og der burde være plads nok at komme rundt på. Så vi lige køre ud på vejen igen. For at se, men det koster jo selvfølgelig lidt. Det har kostet bare 1700 det sidste her, det koster. Røj. Man skulle gerne kunne komme rundt og så få den rettet op inden, og det ser egentlig ud som om, at det går fint. Det gør det. Så, ned med den. Det var så det. Så skal vi herhen og kigge, hvad vi i virkeligheden skal bruge. Fordi det er lidt spændende, for der står her, hvis jeg vil lave tomater, skal jeg bruge en hel masse af nogle forskellige ting og sager. Og vand skal vi bruge. Så det kan vi lige så godt bare sørge for at få fat i med det samme, og så skal vi bruge noget wood chips. Det har vi ikke endnu. Vi skal bruge noget møg, vi skal bruge noget græs, og vi skal bruge noget kalk, og vi skal bruge noget såsæd. Og jeg ved ikke, om de kan fyldes helt op hver for sig, eller om det er sådan noget i procenter. Det må vi prøve at finde ud af. Status. Det må vi finde ud af. Hvor holder vores lille nævholderen henne? Hold den herovre. Det gør den jo lige nøjagtigt. Og frontlæseren står jo overhovedet ikke herovre. Nu skal vi lige ned og have hentet os. Men nu kan vi lige starte med at få den startet op, og så få hentet noget vand. Det har vi i hvert fald noget af. Så skal vi bruge en masse vand igen, så det kan godt være, at vi skal have en større tankvogn på et tidspunkt, afhængig af, hvor meget den lige tager. Men sidste drivhus, vi havde, den tog jo så frygtelig meget vand. Vi kunne ikke lave andet end at køre i pendulfart ned og hente vand til den. 2145 liter, det må jo slå til noget tid. Vi kan i hvert fald få startet op på det meste af det. Få den sat i gang. Det er selvfølgelig planen, at vi lige gør det. Og jeg tror, det hele det skal læses af lige her foran. Det er i hvert fald sådan ud herfra. Og så er det bare at prøve at få læse det af. Så kan vi prøve at gå ind og kigge imens. Den tager bare det hele. Ja, den skal have meget, men nu har han da fået noget vand. Vi henter ikke lige mere vand i dag. Vi skal bruge noget møg. Nu tager vi lige og sætter den her om på plads igen. Nej, og den sætter vi egentlig bare lige her, for det kommer ikke til at give noget lige inden vi har den fyldt op, tror jeg. Så hvis vi bare lige sætter den herinde og kører ned og henter vores frontlæsser, så kan vi køre op og sætte en skovl på, og så kan vi lige køre ned. Jeg tænkte, hvem i alverden kommer kørende der. Men det er jo sådan set mig selv, der lige har sat ham i gang. Og vi tog lige tværs ind over marken i en undvigelsesmanøvre. Det gør ingenting. Vi skal have fat i frontlæsseren, og så skal vi op og have fat i en skovl. Så skal vi ned og hente en skovl møg, og så skal vi lige prøve at have det smidt op i drivhus. Også for lige at se, hvor meget det fylder. Så nupper vi lige en skovlfuld af det. Det ser ud som om, der ligger nogen skovlfuld faktisk. Det passer mig faktisk fint. Kan vi ikke se det, hvis vi hopper ud? Det kan man næsten nogle gange. Kommer der sådan en eller anden... Jo. Ja, der ligger 3000 liter tilbage. Det er omkring 3 skovlfuld. Knap nok. Men vi nøjes lige med en skovlfuld til at starte med, for at se, om vi lige kan finde den næste produkt at fylde i. Vores wood chips, der er vi jo så nok nødt til at få noget maskineri, så vi kan fælde nogle af vores træer, som står hernede bagved, til at lave wood chipsen af. Så vi ikke behøver at skulle ud og købe alt for mange forskellige ting, fordi hvis nu selv kan producere det hele, så vil det jo bare være helt perfekt. Prøver lige, om det her det også skal lade sig her. Det håber jeg, det skal, fordi ellers så giver det en frygtelig svineri. Det skal det. Det svinder i hvert fald bare. Åh, oh, det var forkert. Ud af den der, så skal vi lige hen og kigge. Ja, man skal stå ret nøjagtigt, faktisk. Ja. Med manure, så skal vi have noget græs. Det får vi snart. Så skal vi have noget lime. Det er græs og såsæd og lime. Vi har vist, så vidt jeg lige husker. Har vi vist.
Og det var da godt nok noget af et mørkt billede, der lige var der. Vi kan lige sætte skoven af igen. Så vi prøve at se, om vi ikke har noget. Vi kan jo lige tømme kalksprederen derovre. Ja, det var flot at ramme den. Og har vi vores pallegaffel. Har jeg lige sat den af nede ved køerne? Det var smart. Nå, vi skal have vores kalksprøder hævet frem. Vores gødningsspreder tror jeg også lige, vi hæver. Skulle vi bruge gødning egentlig? Nej, det tror jeg måske ikke, vi skulle bruge. Vi skulle bruge såsæde, så det kan godt være, at vi lige skulle se, om vi ikke lige har en pose af det liggende også. Kalksprøderen, den får vi lige hævet ud. Den plov der, den er godt nok noget udsat, når den står herinde. Det kommer ikke til at gå så stærkt, når jeg trækker den frem, fordi den vi kan nok ikke bare lige tage en skovlfuld op i. Det kan vi ikke. Vi er nødt til at lige tømme den. Nu bliver sat der, så kan vi egentlig bare lige sætte den af, for nu skal vi lige ned og hente en pallegaffel. Og til den opgave er vores teleskop, du læser jo helt perfekt. 1507 er der i den her, så den er ikke helt fuld. Det er egentlig også lige mig. Vi ser, om vi kan få samlet sammen. Så vi kan få gang. Der er lige de woodchips, der det når vi ikke i dag. Det kan være, at vi når det næste gang. Jeg er i gang inden så hurtigt som overhovedet muligt i hvert fald. Så den er allerede i gang med at tømme. Det var da faktisk mega godt. Kan vi så ikke lige ud her, så lige tage et flot billede. Der kan måske slet ikke være med eller i. Det var da mystisk. Det var ikke meget. Nej, lime den er fyldt helt op. Det vil sige, at såsæden, den vil nok også være rimelig nem at fylde i. Der kan nok heller ikke være så frygtelig meget i. Kører lige over og fylder det her i kalksprederen med det samme. Ej, den her, den tror jeg måske bare lige vil lade stå, fordi den kan vi jo sådan set bruge næste gang, vi skal have fyldt noget i drivhuset. Så kan vi bare lade den stå der, for det er i hvert fald til nogle gange. Jeg håbede på, at jeg kunne lade den stå der. Det kunne jeg så da synlæren, ikke? Det var myst. Nå, sådan er det nogle gange. Får den lige skubbet ind på plads. Så får vi lige læsset de tre herhenne. Dem skal vi egentlig ikke bruge i drivhuset lige nu i hvert fald. Ja, jeg tror slet ikke, vi kommer. Jeg tror, vi får dem brugt i kalksprederen, inden drivhuset sådan set egentlig bliver klar til at. Ja, når jeg kommer for langt ned, så stopper den med det, fordi at førhen, der har man bare kunne skrave pallen af på kanten, og så har den egentlig bare stået og tømt ned i. Så jeg får lige de her tre her tømt, og så får vi lige prøve at se, om vi ikke lige har noget såsæd stående, vi kan få fyldt i drivhuset, når vi nu er i gang. Og så skal vi have fundet en palle såsæde. Hvor har vi lige det her? Det kan jeg slet ikke se herfra. Det der, det ligner såsæde. Det gør den der ind sådan set om. Jeg tror egentlig bare lige, vi tager en af de paller der. Eftersom at vi ikke rigtig lige kan komme til den anden. Det er 625 liter. Vi prøver at se. Jeg tror slet ikke, vi får brugt det hele. Jeg tror faktisk slet ikke, at vi får brugt ret mange 100 liter af den. Det kunne jeg selvfølgelig bare lade stå her. Men jeg skulle have sat den lidt længere væk fra hegnet, så kunne det rent faktisk have stået derinde. Ej, der kan måske også stå to paller ved siden af hinanden. Og den er allerede i gang med at tage. Den tog dertil. 338 liter er der tilbage. Det er lige knap 300, den har taget. Så det er fint. Så mangler vi græs. Det slår vi om ikke så frygtelig længe. Vi kunne jo selvfølgelig også bare lige finde noget græs i en far. Så skal vi se, om vi kan forvente os herdag. Kan vi så heller ikke. Så, fald af. Nå, det må være nok. Der. Så fik vi lige det gjort. Så vi kan jo egentlig bare slå noget af det græs, der er lige her. Bare lige for at prøve at få noget skovlet op i der. Så vi kan få den i gang, inden vi slår det derovre. Fordi vi skal bruge
Noget græs, der er lidt spændt på, hvor meget vi skal bruge af. Den der, og så mangler vi, ja, græs, og så mangler vi wood chips. Så skulle den gerne gå i gang med at lave jord. Jordbær, nu kan vi sådan set egentlig aktivere den. Det skete da ikke så meget ved. Jeg tror, den skal bruge det hele. Men det bliver ikke i den her episode, fordi tiden den er gået. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.